jeg hedder Christoffer. Velkommen til Snivuniverset. Jeg har siddet og tænkt lidt over, at jeg vil fortælle lidt omkring rådgivning. Sådan generel virksomhedsrådgivning, hvordan jeg bruger eksterne rådgiver / interne. Meget af det, jeg har lært, har jeg lært via, at jeg har lyttet på andre, der var dygtigere end mig. Og så har jeg ligesom vurderet på det, revurderet og så implementeret det for retning over tid. Og i dag er jeg et sted, hvor jeg har en professionel bestyrelse ansat. Og de fire gutter, der sidder i den bestyrelse, nu er der gutter tilfældigvis, det kunne også være hvem som helst anden, men i det her tilfælde er det fire gutter. Der sidder fire forskellige kompetencer. Der sidder den klassiske bestyrelsesformand, som ligesom er ham, der skal holde den røde tråd kørende. Han har det helt store overblik og har en stor erfaring som formand, og som har siddet i bestyrelse i mange år. Så har jeg en, der hedder Jakob. Jakob, han har en salgsmæssig baggrund. Han er i dag selvstændig også og driver noget, der hedder Salgsfabrikken og Salgschef.dk, og hjælper og rådgiver virksomheder med salgstræning og salg generelt. Så er der en, der hedder Lars. Lars, han har en bankbaggrund, hvor han har siddet faktisk i Jyske Bank i mange år, siddet som bankrådgiver til erhverv. Så han har meget den økonomiske tilgang til tingene. Hvordan går det med pengene? Tjener vi penge? Taber vi penge? Hvordan ser forretningen ud? Så der er Lasse. Lasse, han sidder i et væksthus i dag, og sidder og møder rigtig mange mennesker, som sidder med innovationsudfordringer, det vil sige, de har opfundet et eller andet, eller fundet på en eller anden app, eller en eller anden forretning, og sidder og rådgiver der. Så han er den der forretningsudvikler, som hele tiden presser mig til at sige udvikling, udvikling, udvikling. Hans, som er formand, han er ligesom min go-to-guy til at sidde og lave det her forkrummede overblik over tingene. Det, man kan bruge en bestyrelse til, klassisk, når jeg har søgt rådgivning, så har man ringet til advokaten og spurgt om rådgivning eller til revisoren. Og de er selvfølgelig rigtig gode til nogle ting, men de kan også blive meget enesporet i deres rådgivning. Det, man kan bruge en bestyrelse til, som jeg synes, man de fleste burde overveje, hvad jeg bruger dem til, det er, at når du har købt en bestyrelse og betaler dem for at komme, så har de hvis de sidder der og får løn for det, så har de typisk også en oprigtig interesse i forretningen og den kører. Og så kan du bruge dem til rådgivning løbende. Det vil sige, du skal ikke ud i byen og betale en masse eksterne rådgiver, fordi du har dem i din bestyrelse, fordi du har gjort alt det her forarbejde. Det er nogen, der kender forretningen. Jeg skal ikke sidde og forklare dem om, hvad det var, lavede jeg i går, og hvad lavede jeg sidste kvartal, inden jeg beder om et råd. For eksempel det her fastpriskoncept, det lavede jeg for 3 år siden, efter et møde med Lasse. Og han sagde, hvorfor gør du ikke sådan her, Christoffer? Og så sad jeg og tænkte lidt over det, hvorfor gjorde jeg ikke det? Så kunne jeg ikke rigtig sige, hvorfor jeg ikke gjorde, og så gjorde jeg det. Og så prøvede vi det af, stille og roligt i en lille skala. Og i dag er vi fuldt udrullet og kører med det hele Danmark og tilbyder det til alle kunder, både store som små. Og det har vist sig at være en rigtig god forretning. Det har vist sig, at vi har kunnet løse nogle problemer generelt i forretningen på grund af det her råd. Så hvad er det råd værd? Nogle gange kan et råd være rigtig, rigtig mange penge værd. Andre gange kan det selvfølgelig også være negativt, men typisk har jeg en generel opfattelse af, at det er virkelig noget, man kan bruge til noget. Og det her med at have nogle folk omkring dig, du kan gå til og være ærlig overfor, snakke med dem omkring, hvordan skal jeg løse det her problem, hvordan kan du gøre det her. Der er bestyrelser altså gode. Det kan også være et advisory board, hvis man gerne vil have nogen, der sidder lidt mere som off the record, altså nogen, der ikke sidder på et officielt papir, på, hvor folk kan slå dem op i selskabsreform. Så der er forskellige måder at bygge det op på, men generelt, hvis du gerne vil have noget ekstern rådgivning, som ikke er en revisor eller advokat, så kan jeg anbefale bestyrelser at bruge noget tid på at etablere sådan en. Det jeg har haft stor glæde og gavn af. Det var lidt refleksion omkring det her med at have en bestyrelse, og hvorfor man, og hvad man kan bruge dem til. Så det var mit råd. Få en bestyrelse, hvis du føler dig lidt alene en gang imellem. Tak for i dag. Vi ses.